nej. Nej. Jeg har godt ved at tage i sig. Nu kommer det næste. Nej. Ej, det er vildt, det. Nej, det er simpelthen nok vildt. Nej, undskyld, jeg trådte jo min tæ. Nej, det mærker dig ikke. Nej, det var godt. Det står sgu ikke tænke på. Altså, jeg er glad ved at stå herude. Ja, det er fandme. Jeg vil ikke gerne stå på 12 og skat. Nej. Og ved du hvad, den store skulle den sidste. Det var da satans så. Ja, det var fandme. Kan I smage den i munden? Det kan jeg. Nej. Så er jeg lige...